Vi har i dag haft besøg af Høje Taastrup Privatskole på vores lille messe, som vi holder her i Høje Taastrup, hvor der er en lang række af uddannelser inden for det område, der hedder teknologi, byggeri og transport. Samtidig så har vi haft en lille smule fokus på, hvilke af de uddannelser, vi tilbyder med EUX, som er en kombination af erhvervsuddannelser og studentereksamen, hvor man simpelthen samtidig med, at man tager et svendebrev, så får man også en studentereksamen. Det tager lidt længere tid, men til gengæld så opnår man dobbeltkompetence, kan man sige, inden for det håndværksfag, man har taget, samtidig med studiekompetencen. Det er dem, man kan se på planchen her bag mig. Anlægsgartner, dyrepasser, blandt andet, og landmand og skov- og naturtekniker og flere uddannelser. Vi har haft en rigtig god dag her sammen med jeres elever, og de er netop nu i gang med at sætte en masse søm i, bøje nogle roser i metal og være med til at lave nogle forsøg nede på vores stand med HTX, som er vores naturvidenskabelige gymnasium. Jeg er rigtig glad for, at I kom, og jeg håber, at vi har kunne friste jer til at finde ud af mere om vores uddannelser og eventuelt søge dem til næste år, når man igen inden 1. marts skal søge uddannelse. Tak skal I have.